Du begynder bare, når du er klar. Mit navn er Emma Thomsen. Jeg har startet podcasten Akad Emma, fordi jeg er arbejdsløs. Hvad er drivkraften bag? At jeg ikke har noget andet at lave. Okay. Det var også meget sådan, jeg startede på Podimo. Ja. Og hvem er ikke podcastvært efterhånden, så why not? Så hun havde indtrykket af, at den hedder meget. Det ved jeg ikke, om det er et indtryk, jeg giver. Og så har jeg ikke okay, set mig tilbage. Okay, prøv lige at fortælle os lidt om det. Når jeg siger os, så er det din far og mig. Hvordan altså... Så jeg har inviteret nogle inspirerende mennesker med. Er det sådan en udskreven lov i DJ-verden, at man skal stå... Eller mennesker, der har tid. Og så prøver vi at finde ud af, hvad der skal ske med mig. Og husk at byde velkommen. Velkommen til Akademia.